Velkommen til OL-køkkenet. Og i dag har vi tænkt os at lave burgerpizza, hvor vi har købt en cheeseburger, pizzadej, ost, tomatpuré, pepperoni. Først så starter vi med at åbne cheeseburger. Så tager vi pizzadej. Og nu skal vi så dække dem ind, ligesom vi gjorde i baconbomben. Så det er jo næsten. Og så tager man en saks, og så klipper man midten. Og så klipper vi dejen over i halv, så vi har lige meget der. Så lægger du din burger. Lige noget snus. For eksempel her, så gør jeg sådan her, hvor jeg folder dem ind, og så har jeg bare tænkt mig at folde det her op på. Og du kører lidt den samme stil. Så tænker jeg, at man bare sådan vender den om. Så tager man noget tomatpuré. Og ligesom Dr. Oetker, de putter pizzaen ind i burgeren, vi putter bare burgeren ind i pizzaen. Og så kalder vi den burgerpizzaen. I kan finde os på Instagram, hvor vi hedder OL_køkkenet. Det skal nok stå her. Og så har vi vores pepperoni til. Så fylder vi en skål med ost. Bare lav jeres favoritpizza. Det behøver ikke være pepperoni. Så har vi fået lavet 1 og 2. Så skal de i ovnen. Det ser godt ud. Hej og velkommen. Men vi skal jo bare have skåret dem op og se. Så nu starter jeg lige. Det glider bare kniven igennem den. What, det ser lækkert ud. Det ser mega lækkert ud. Og det bliver så til vores burger. Og så pizza. Ovenpå, prøv lige at se sådan ovenpå, så det bare pizza. Det ser lækkert ud. Vi tager en bid. Mange spiser pizza med hænderne, og mange spiser burger, så hvorfor ikke bare spise det her med hænderne? Det smager helt utroligt godt. Det her er sindssygt godt. Seriøst mand, prøv det. Prøv det virkelig. Vi vil sige tak for i dag, og vi laver sikkert et par flere videoer i løbet af sommerferien. Ja, og efter. Men tak for at I så med. Hej. Hej.